Velkommen tilbage til endnu en video, og i dag skal vi lave noget, som jeg synes er meget, meget anderledes. Vi skal nemlig have en dansk præst til at reagere på Ariana Grande's God is a Woman. Hvis I er derude, minder bare i den mindste grad en lille smule om mig, så er jeg også meget, meget spændt på at høre, hvad den her person har at sige. Den her person er professionel, eller det er ikke ensbetydende med, at den her person nødvendigvis kan fortælle jer, hvad der er rigtigt eller forkert, men hun er i hvert fald præst af profession, hvilket jeg synes er meget interessant. Og meget klog. Som I kan se ved siden af mig, så er der en tom stol, så når det så er sagt, Mette, jeg kommer her. Det er din tur. Okay. Ja, hej Sebastian. Hej. Velkommen til. Tak skal du have. Har du lyst til at introducere? Ja, jeg hedder Mette, og jeg er 68 år, og jeg kender slet ikke den musik, som jeg skal høre nu og kommentere på. Nej. Men det gør jo faktisk heller ikke noget, tænker jeg. Nej. Man kan sige, jeg har egentlig også lidt en interesse i det, fordi det er jo musik, som du hører, og din generation. Og det kan også være, at det kan også være nogle af mine konfirmander, de hører det. 100%. Ikke? Så til den næste gudstjeneste, så nævner du bare Ariana Grande, og så ser vi om... Ja, så lærer jeg lige at udtale hendes navn. Ja. Ariana. Ariana Grande. Ariana Grande. Grande, ja. Kender du hende? Nej. Nej, det gør jeg ikke. Du vil lære hende at kende nu, forhåbentlig. Nu lærer jeg hende at kende, ja, og det vil sige, at jeg udvider min horisont i min høje alder. Det er aldrig for sent, vel? Nej, det er det ikke. Er du klar? Ja, jeg er totalt parat. Så lad os bare komme i gang. Ja. Så hun hopper. Ja, det er rigtigt med hele universet. Ja. Det er godt lavet. Og så hun står på jordkloden? Ja. Nej, det kan jeg næsten. Ja. Det er ret flot lavet. Okay. Det der er en kø, der skal forestille et eller andet. Ja, det tror jeg, vi kan være helt enige om. Altså... Ja. Hmm. Det er jo fordi paradisets have kan være så meget. Ja, altså jeg kommer ikke lige til at tænke på Gud, når jeg ser det. Nej, altså introen. Nu, introen vi tog første sekunder inde i videoen, og der er ikke rigtig et, hvad skal man sige, et gudbillede, som man Nej. Selv... lidt genialt fotograferet og filmet, synes jeg, med universet. Regnbuen, som en hula hopring. Ja. De der støvler der, hun er på. Dem kan hun godt nok ikke løbe stærkt i. Men altså, ja, altså det, hvis det, man forestiller det. Ja, jeg tænker sådan, altså hvis det der med Gud, ikke, at der sådan skal være saft og kraft i det, så skal man jo også kunne komme fra det ene sted til det andet. Det gør hun ikke i det der det støvler, ikke. Vel? Nej, okay. Den er virkelig interessant, fordi det er jo en af fordommene omkring Gud, når man tænker Gud som et menneske, eller tænker Gud i personbaner. Ja. Det er jo altid en gammel mand, en stor mand, og det er noget med at gøre mennesker små. Her er det så mændene, der er gjort små, ikke? Ja. Men Gud er i kvindes skikkelse, men Gud er den store, og mennesker er de små. Har lyst til at sige, prøv lige at høre her, det med Gud, det handler ikke om at finde fem fejl, vel? Gud bliver ikke stor af, at mennesker er små. Gud bliver stor af, at det handler om en kærlighed, der kan rumme mere, end vi kan rumme. Jeg har et spørgsmål. Stearinlys, har det nogen sådan symbolsk betydning i kristendommen? Ja, nej, egentlig ikke. Altså, jeg tænker, at det har fået det. At tænde et lys er jo at skabe håb. Og så er det en gennemgående symbolik i Johannes evangeliet, okay. At Jesus siger om sig selv, jeg er verdens lys. I øvrigt er der mange konfirmander, der venter, især drenge, der vælger lige den der sætning. Lige den er kort. Jeg er verdens lys. Ikke? Jeg er verdens lys. Og så tænker jeg nogle gange, man burde skrive ned under, og min mors. Solen er jo også et af de allermest brugte billeder på, hvad Gud er, fordi solen er varmen, lyset. Ja, nu sidder vi i en kirke, men den her kirke ligger forkert. Den ligger nord-syd. Ja, en kirke skal altid ligge øst-vest. Men vi har øst over døbefronten. Lige præcis. Ah. Fordi der stiger solen op. Okay. Ja, og der ved man så ikke lige, om det er jorden, hun sidder på. Ja, det Men der er ingen grund til at blive generet af det. Altså. Ja,
Altså, der kommer de der små. Det forstår jeg ikke helt. Jeg kommer altid til at tænke på Ronja Røverdatter. Har I læst Ronja Røverdatter? Nej, jeg har ikke. Den skal du læse. Altså, det er egentlig godt nok en børnebog. Jeg har set animerede versioner, tror jeg. Okay. Men altså, Ronja Røverdatter er en fantastisk historie. Og Ronja flytter hjemmefra, fordi hendes far er en klon. men altså, og så er... Trekanten. Mm-hmm. Fader, søn og Helligånd. Og inde i den trekant er der rigtig tit et øje. Det er Guds øje. Vi har Guds øje i en cirkel her i kirken. Men trekanten har også fået krystalkuglens karakter. I can be all of the things you tell me not to be. Nu kan du se, hvad vi er ude i. Det er ikke bare altså, en popkulturel musik. Det er det ikke. Der er noget bid i et eller andet sted. Det er der virkelig. Så det her citat, det er, hvad man kalder et misquote, eller et citat, der ikke er korrekt. Fordi de nævner det også i Pulp Fiction, nemlig. Ja. Men nu nævner du, at det er fra Det Gamle Testamente. Ja, det er det. Altså, jeg er Herren, jeg er Gud, jeg er hævnens Gud. Det står der adskillige gange i Det Gamle Testamente. Ja. Et af de ældste bygninger, der overhovedet er. Okay. Der, hvor hun smadrer. Nå, det er den, hun smadrer glasset på? Ja. Eller, okay. Ja. Ja. Og det der, det er jo altså helt genialt, ikke også? Det er totalt genialt. Altså, hvis du skal sætte det er det Sixtinske kapel, hvor disse Gud og menneske, der Gud, hvor Gud og Adam, Gud og Adam er udskiftet med Gud som kvinde, og så Eva. Ah, okay. Og der har du jo også det seksuelle, fordi sådan har man tænkt det i den kristne tradition. Mm-hmm. Altså, det er en meget maskulin tradition, jeg er præst i, det må jeg sige. Og derfor synes jeg jo, at sådan en video i sig selv er sjov. Altså, det er fedt at få lov at give et par ord med på vejen, ikke? Men det er derfor, jeg har dig med. Ja, men det er det, jeg gerne vil. Også at det ud af den stereotype tænkning. Og den stereotype gudstænkning, den er i den her, altså. Som præst er jeg nødt til at sige, altså, jeg vil virkelig anbefale mine konfirmander at se den, og så vil jeg spørge dem, hvad de tænker, ikke? God is a woman. Det er jo en påstand eller en konstatering, men det er ikke et spørgsmål. Det bliver så en menneskeliggørelse af, hvad Gud er. Jeg virkelig rigtig gerne vil have trukket Gud ud af de der personificerede baner. Fordi så begynder man at tænke i, men hvorfor gør Gud ikke ligesom min far gjorde? Eller hvorfor gør Gud ikke ligesom min mor? Eller jeg synes jo, problemet er, hvis Gud er Gud på menneskers betingelser, så behøver vi slet ikke nogen Gud, fordi vi er rigeligt i stand til at lave ballade selv. Derfor jeg tænker Gud som en bevidsthed, som en bevidsthed, der kan rumme en kærlighed, som jeg for eksempel ikke kan. En af mine yndlingsbønner i øjeblikket er, fordi jeg er så optaget af krigen i Ukraine, det er, lad mig i et hvert menneskes ansigt se en, som Gud elsker. Fordi når jeg kigger på romanen, der lige har overskidt det hele ude i vores ikon, så ser jeg simpelthen en ulækker mand. Ja, men med det i tankerne. Men hvis jeg ser og tænker, det her er en, som Gud elsker, så tænker jeg, der er noget, der er gået galt i hans liv. Men jeg har en forpligtelse over for ham. Det er jo der, det er der jeg synes, det er så vigtigt med bevidsthed og med kærlighed. Ja. Og rumme det, som vi ikke kan rumme. Er det mere sympati, eller er det lidt mere præget af altså næste kærlighed? Det er præget af næste kærlighed. Ja. Jeg kan ikke elske hvem som helst, vel? Det kan jeg ikke. Mm. Men hvis jeg tænker, at Gud, den idiot, elsker hvem som helst, ikke? Påstanden er, at Gud elsker hvem som helst, inklusive Putin. Når man siger, God is a woman, så kan man sige, så er man helt ude over teksterne, fordi teksterne i Bibelen siger intet om, at Gud er en kvinde. Nej. Men derfor kan man jo godt finde egenskaber i det guddommelige, der, hvor vi siger, det er noget, vi tillægger kvinder. Mm-hmm. Og i og med, at det har været kvinder, der har haft ansvar, så er vi blevet nogle mennesker, der er relateret på den måde. Men vi bliver jo til dem, vi er i relationer. Og derfor er det
uhyggeligt vigtigt at arbejde med sine relationer. Er det ikke en fin slutreplik? Det var en meget god slutreplik. Men nu er jeg ved at smelte. Er det rigtigt? Jeg er også tavlig. Jeg har fået dig til at have den der på i, jeg ved ikke hvor lang tid. Okay, det var alt hvad vi havde for i dag, og forhåbentlig den første af mange episoder af Dansk Præst reagerer på. Tak til Præstemøde for at være med. Mit navn er Sebastian Ong. Hvis I kunne lide den her video, så giv den heller gerne et like. Og for guds skyld, husk at subscribe. Vi ses næste gang.